I Utlander, der er det rigtig vigtigt, at vi laver økonomiske løsninger for vores kunder, hvor vi også har hjertet med. Vi arbejder rigtig meget på at være tæt på vores kunder, og jo bedre vi kender vores kunder, jo nemmere er det at holde dem glade, fordi så ved vi nemmere, hvad det er, de drømmer om. I Utlander, der arbejder vi med fleksibilitet på den måde, at et af vores nøgleord, det er jo åben bank. Det betyder, at hvis vores kunder har brug for et møde en sen aften eller en tidlig morgenstund, jamen så er det det, vi gør. Vi tilpasser os det, kunden har brug for. Og det giver mig som medarbejder en enorm frihed i forhold til selv at planlægge min hverdag. Fordi det kan godt være, at jeg har arbejdet en aften, men så har jeg fri en formiddag en anden dag. Hvis der er en af mine kunder, der har brug for en ny bil, eller så er det bare nemmere, at man siger, Jeanette, jeg skal have en ny bil. Kan vi tage en snak om det? Fordi man kan sige, hvis man skal gå og pakke tingene ind, jamen, så er sandsynligheden for, at budskabet det går fløjten. Det, der er rigtig vigtigt for mig, det er, at jeg kan få lov at være mig selv og have mine værdier med på arbejde. Jeg ikke skal lave om på mig selv, og det skal jeg ikke i Utlander. Der er højt til loftet, forstået på den måde, at hvis jeg nu får en god idé, eller mine kolleger får en god idé, eller mine kunder får en god idé, så er der ikke langt til min chefs dør i forhold til, hvis vi skal have gang i noget nyt i Utlander. Og det synes jeg er fedt.